Og så det 7 heste store felt ved at være sluttet op. Det er Pluvieri, der ligger lidt tilbage. Der er 50 meter til start. Og starten er gået til 7. løb Copenhagen Cup 1982. Det er Record Launcher i fejl. Det er Pluvieri til front. Nærmest følger US Tour Viking. Pluvieri front, US Tour Viking den nærmeste. På tredje pladsen er det Pamir Brotte, så er det udvendigt Al Ducasso, indvendigt Snack Bar. Og nummer 1 Pluvier i front, nummer 3 US Tour Viking indvendigt, udvendigt følger nummer 5 Pamir Brotte, på længde sådan en måde i Al Ducasso, så er det nummer 4 Snack Bar, nummer 6 Kimberland, så er det 15 meter til nummer 2 Record Launcher. Så går US Tour Viking op udvendigt for Pluvier, de har taget en 20 meters forspring. De første 500 meter blev afviklet efter 1.15, og det er udvendt US Tour Viking nu til front. Pluvier lige den nærmeste, så en 20 meter til Pamir Brotte, derefter Ideal Ducasso, Snackbar i ryg, et par længder til Kimberland, der udvendigt følger Record Launcher. Og stadig US Tour Viking i front, Pluvier lige halvanden længde efter, på tredje pladsen Pamir Brotte. US Tour Viking, halvanden længde klar Pluvier lige, derefter Pamir Brotte, og så er Ideal Ducasso i andet spor, der nu forbedrer sig. I sporene er Record Launcher på vej frem. I dag lykkes så tæt op til US Tour Viking. Og herefter næsten halvdelen af distancen afviklet. Tre heste side om side. De første 1000 meter blev afviklet efter 1.15,7. Det er midt i banen i dag lykkes så indvendigt US Tour Viking. Så følger tredje spor Snackbar. I sporene Record Launcher midt i banen Pamir Brotte indvendigt Pluvier Lee og derefter Kimberland. Og i det Al Ducasso en halv længde i front for udvendig Snack Bar, indvendig US Tour Viking, nærmest udvendig følger Pamir Brotte, derefter Pluvier Lee, udvendig Record Launcher, Kimberland slutter feltet. Og så er det side om side i det Al Ducasso og Snack Bar. Indvendig i det Al Ducasso, udvendig Snack Bar. US Tour Viking på længder efter på tredje plads, udvendig følger Pamir Brotte lige efter det Pluvier Lee, og med 500 meter tilbage, indvendig i det Al Ducasso, udvendig Snack Bar, derefter US Tour Viking indvendigt. Udvendig følger Pamir Brotte ind i Tuborgsvinget. Ideal Ducasso en længde klar udvendig Snackbar. Indvendig US Tour Viking lige efter Pamir Brotte udvendigt. Pluvier Lee på femte plads. Langt til Kimberland. Og ind i opløbet. Ideal Ducasso en længde i front. Udvendig Snackbar. Indvendig US Tour Viking det nærmeste lige efter det Pamir Brotte. Og ned igennem opløbet. Ideal Ducasso en halvanden længde klar Snackbar. US Tour Viking på tredje plads. Og Ideal Ducasso kongen blandt travheste, to længder i front. Det er i dag, du kan så Snackbar US Tour Viking, og så kommer Pluvier Lee vældig godt udvendigt.